Tak, ya Fan. Skal vi bare leve ud, eller? What the fuck? Han skal jo bare opad, så den kan ramme. Og så kan han være heldig at ramme nogen. Du er lige bag mig, er du? Jo. Skal jeg lige få min kæreste til det? Ja. Så kom, så kom han rive på en skid. Hold op. Got an extended energy mag here. Level 4. Backpack here. Level 3. Han gik ud. Nå, jeg ramte ham. Ja, han gik ud med det samme. Det er lige kan opleve ned under. Ja, baby. Og det er en krypto. Nat Mackey inbound. Well. What? Vi sidder fast. Han kommer. Hvem blev det af? Ja. Jeg har lavet én til dem. Én. Der kommer nogen også. Ja, separate. Okay. 14 sekunder. Vi skal da bare afsted. En med en i damage. Okay. Det lyder rigtigt. Hvilken vej? Højre eller venstre? Højre. Miharo, care package dropping in for dinner. Hørte jeg rigtigt, eller hvad? Måske. Vi kan godt bruge evertopper.
Ja, ja. Nej, det var dig, jeg hørte. Extra munitions for you in grace. Standard heavy mag here. Level 4. I could use that. Det er helt lavt. Jeg sad derovre, altså. Ind derovre. Oh my god. Jeg kan høre noget. Er det ny? Jeg ved det ikke, det er en lifeline. Jo, det er en ny hold, det er en ny hold, det der. Oh my fucking god. Det er en ny hold, den her. Jeg har nok en. Yes. Men de har, der er lifeline den her. Ja, kommer. 45 till she closes. Reloaded. Jag kan inte skjuta en ram. Har vi ikke nogen evac truck? Jeg har en. Close at least. Jeg har også en større. Hvad står du? Åh! Du er død! Hvad er det? Graver. Nå, men jeg mener den her. Nå. Prøver du? De er min for helvede. Væk med dig, de er min. Jeg kan ikke ramme en skid. Hvor er Wraith hen? Der. Væk med jer. Er du sur? Ja, de er min creeper. Mangler I store?
Jeg har 9. Jeg har 7. Hvor det er... Ja, jeg skal nok trip-snipe ham der, charge. Det er alle sammen. Det er alle sammen. Hvor er de henne? Nå, der. Pick me again. Det vil jeg ikke pick. Jeg kan ikke se ham. Hvordan tager du op? Sådan der. Kom så. Pik. Der er kun det hold. Ja. Kom så. Der. Ja. Kom så. Pik igen. Hånd og værre. Ja, ja. Hvordan skal I trappe op, så? Ah, det kommer. Miss it. Jeg lavede ingenting. Men du får mange XP'er. Ja. Yeah. Ja. Yeah. Jeg skal lige varme op mere. Og så siger du lavede ingenting. Nej. Du har ikke killet mere end mig. Det gælder ikke. Nå. Det sagde du ikke noget om. Skal ud og ryge. Yeah.